Unser Slogan ist Work for Change. Werken für Veränderung. Get informed, take a stand, act. Helden bitte melden. Projekt Social Day, Userbie Projekt Seniorskolte, Seniorskolte. Verden syk, og du medisinen. Hvem hemma? Bilen eller banen? Sporcarsi le mani è il nostro slogan, quindi non soltanto assistere alle situazioni, però entrare davvero e fare qualcosa attivamente. Die Motivation war einfach, dass ich die Möglichkeit habe, mit meinen Ideen Sachen zu verändern. Jeg var med på seminar og jeg så hvor fornøyd de var med arbeidet de gjorde. Så jeg hadde veldig lyst til å være en del av det. Projektet Seniorskolte i Seniorskolte sa prikupljenim novcem je finansirao projekte na temu školska okolina. Met Zetag organiseren wij elk jaar in oktober de werkdag waarop jullie kunnen gaan werken voor jongeren in het zuiden. Ich habe einfach sehr gute Freunde kennengelernt. Ich glaube, wenn man zusammen auch Projekte auf die Beine stellt, ist das einfach eine tolle Erfahrung, die man zusammen macht. Det vigtigste, jeg har lært af det arbejde, jeg har lavet, det er, at der er helt vildt mange måder, man sagtens kan få indflydelse på, selvom man ikke har taget en lang uddannelse. Negde motivacija je bila da kada sam bila u učeničkom parlamentu uredimo nešto za sebe, za svoju školu. I tada smo osjetili prvi put da zaista smo sposobni i možemo nešto da promenimo. Jobbet med tilsammen 5 projekt. Det har vært prosjekter fra Bangladesh i 2008, hvor vi jobbet for jenter og for et program som heter Shonglap, som heter Dialog. La nostra organizzazione si occupa prevalentemente di progetti nel terzo mondo. Abbiamo un occhio particolare per un progetto in Tanzania, a Njombe e poi in Bolivia, in Kosovo e in Bosnia e poi un altro in Brasile. Det kan bli med i Operasjon Dagsverk gjennom skolekomiteen deres, eller bare ved å søke dere inn i distriktskomitee eller hovedkomitee. Vi finner alle info på vår website www.zetag.be. Vær frivilliger ved Zetag. På Operation Leo kan man mitmachen, indem man sich in der Schule, in der Schulgruppe organisiert. Und deswegen zögere nicht und mach einfach mit. Så du kan nemt få indflydelse ved at være med på den næste weekend. Oplysningsstillingtagen handling. Da biste se priključili danom volontiranja u Srbiji, možete se obratiti našim lokalnim timovima ili potražiti informacije na našem web sajtu gdje možete također naći online prijav. Venite anche voi a sporcarvi le mani, non tenetevele pulite e in tasca. Aggiungetevi. Du kan enten engasjere deg på din skole og jobbe med skolen, eller så kan du engasjere deg i distriktet eller på nasjonalplan. Bli med da vel! Ako si baš ti neko ko smatra da treba da se bavi omladinskim aktivizmom i ako želiš da se pridružiš Uniji Srednjoškolaca Srbije, treba da posjetiš sajt Uniji Srednjoškolaca Srbije. Man kann zum Beispiel als Aktiver bei uns mitmachen, da kann man Vorträge halten, an Projekten mitarbeiten oder auch andere Dinge machen. Einfach mal auf die Homepage gucken und meldet euch einfach bei uns.